Hej alle sammen. Jeg hedder Malte. Og jeg hedder Mette. Og vi er begge 10 år. Vi går i 4. klasse på Ansvarsskole. Og her er alle vores klassekammerater. Det her er Klisø. Den ligger kun 3 km fra Ansjær, hvor vi bor. Om vinteren kan man løbe på skøjter, når isen er tyk nok. Om sommeren tager vi tit herud og bader. En gang var der vandcykler herude, men de er væk nu. Vi har tænkt os at bygge en havestuevandcykel, der kan flyde. Vi går i gang nu. Vi har masser, vi skal snakke med de andre om. Ja, fordi at cyklen, det er jo baghjulet, der er klasse rundt med en piske sofa, sidder oven på baghjulet. Vi skal bygge efter den her tegning. Den har Emilie fra vores klasse lavet. Så vi får brug for en masse ting. Nogle gamle cykler. Noget ræb. Og vi skal have noget, sofaen kan stå på. Måske en palle af træ. Og noget, den kan få det hele til at flyde. Det her flamingo kan flyde, fordi der er gemt luft inde i det her materiale. Dunken kan flyde, fordi der er luft gemt inde. Så hvis den ikke har noget låg på, så kan den jo bare synke. Derfor skal vi have skaffet nogle dunke med låg på til vores havestuevandcykel. Vores vandcykel skal også kunne sejle fremad. En hjuldamper kommer frem i hjælp af møllen, ligesom den her. Når jeg hælder vand på møllen, så begynder den at dreje rundt. Det er ligesom en hjuldamper. Så vi skal bruge cyklerne til at trække en mølle, så det bliver skubbet fremad. Kom on, Sofie. Så møllen kører rundt. Det virker! Ja, nu er det spændende, om det også kan flyde.
vi os rigtig til sommer. Ja, så skal vi rigtig ud og sejle. Tak til storyboard og tekst. Og til byggerne. Og til forældrene, som har hjulpet os. Og til Annemette, som har filmet. Og til Malte. Og til Nynne.